Men det der, man er nødt til at skal op og prøve dem og mærke, hvad det er, man bedst kan lide. Altså. Vildt, man, altså. Og det der med hovedet, det var sådan lige... Jeg skal ikke huske, at jeg behøver ikke at sige, at hovedet op hele tiden. Nej. Så reagerer også meget anderledes på mine ben. Ja. Hun har også en fin lyd, altså. Ja. Og meget, meget nemt ved den. Det er godt. Ja. Det går bare. Hun lytter op til mine ben, men hun er ikke så fremad, altså. Ej, hun har især her i ridehuset, der er hun sådan lidt mere tilbageholdende. Ja, det er jo godt nok, fordi tit, når de kommer ud, så er det jo... Ja, altså de er jo normalt lidt friskere, når de kommer på skovtur, end de er herinde i et ridehus. Er det stadig lidt godt, man kan sidde længere tilbage her, eller hvad? Eller er det bare fordi øvelsen? Ja, jeg tror, altså den er særlig skulle mere skubbe der en lille smule længere frem. Nå? Okay. Man kan ikke være hesten, hun sidder bedre på. Ja, hun er meget nem at stoppe. Virkelig også, som jeg sagde, altså kender hun en, så kan man stoppe hende bare på stemmen. Ja. Og der er ingen regler på, hvor man skal sætte dem i gang med det. Nej, det gør du bare lige, som det passer dig. Ja,